Vi har sunget sjofle sange. Mange hørmen har været slem. Vi var hele tiden bange, for at I blev sure og gik hjem. Tænk at nogen vil betale for at se på dette her. Det er faktisk en skandale, og I burde skamme jer. Men på trods af I er slemme, når I sådan bare giver los, er det dejligt at fornemme. I nogle grise passer ligesom os. Hey, bliv bare stående. Nej, jeg vil bare vide, er I på vej ud, eller vil I gerne have et ekstra nummer? Okay. Vi vil godt have lov at synge en lille farvel-sang. Og så bliver dørene låst op. Jeg kan ikke lide, når noget er forbi. Og nogen tager afsted, uden at jeg skal med. Jeg græder lidt, når noget er så fedt, ikke findes mere, aldrig mere, aldrig mere. I rampelys mærker vi et gys. Vi er, I skal gå. I skal gå. I skal gå. Men det er så svært at forstå. Der er mange af jer. Oh, yeah. Jeg spørger, hvorfor vi så gør det her. Og hvad det er, vi vil. Men det er det maskespil, taskespil. Det gode, gamle, gumle og gnaskespil. Så vil I forstå.